vloggen. Jeg tager hjem til min farmor lige her om 10 minutter. Jeg har faktisk lidt travlt, derfor bliver den her video meget kort. Jeg kommer ikke til at være her på YouTube i nogle uger her i efterårsferien. Så ja, men jeg skal nok komme igen efter efterårsferien. Fordi at, ja, jeg har brug for noget ferie også. Altså, jeg ved godt, at jeg ikke vlogger specielt meget. Og det gør vi ikke, mig og Marie. Altså, der kommer i hvert fald ikke særlig meget aktivitet for mig. Sikkert slet ikke noget. Men ja, der er heller ikke så mange abonnenter endnu, så ja. Vi håber bare, at folk de vil opdage os, og synes vi er mega seje. Ej, sådan nogle selvoptaget nørder som os. Ej. Jeg håber virkelig, og ja, jeg har en mega nice trøje på, hvor man kan lære at tale swahilisk. Jambo, habari yako, zamba. Ja. Og så har jeg bare sådan nogle grå nogle, og så sportssokker. Men det er fordi, at vi har haft motionsdag, og ja, det var hårdt. Nej, det var det faktisk ikke. Og så var vi i Lejland. Ses. Hej.